Goddag, jeg hedder Ole Hansen. Jeg vil i denne video forklare opsætningen af hjemmebiografen med en Marantz receiver, således at man ikke skal bruge for meget tid på at surfe rundt for at finde det, man bruger oftest, når man tænder for fjernsynet. Mit anlæg består af en Marantz receiver NR1710, der er tilknyttet en Samsung Smart TV, en T-Box Aris VIP 2853 til fjernsyn fra Nordlys, det der tidligere hed Stofa, en Denon Blu-ray afspiller og endelig et Apple TV, alt sammen forbundet med HDMI-kabler fra forstærkeren. Det er vigtigt, at forstærkeren, altså Marantz, er sat rigtigt op, så alle i husstanden kan betjene anlægget. Man starter med på fjernbetjeningen til Marantz at vælge en HDMI-indgang med en mørk baggrund, for eksempel en slukket tv-optager, videooptager. Dernæst trykker man på Setup fra fjernbetjeningen. Vælg video i Setup-menuen. Vælg derefter HDMI Setup. Vælg indstillinger som vist på skærmen. Tryk på baglæns-knappen Back for at komme i hovedmenuen. Vælg generel. Gå ned på Setup Log. Vælg Log On for at andre ikke accidentelt kommer til at rode i noget, de ikke har forstand på. Der er naturligvis flere ting, man skal have indstillet på sin forstærker for at have en velfungerende hjemmebiograf, men det kan man se andre steder. God fornøjelse, og jeg håber, jeg har hjulpet lidt.